Vores studerende orienterer sig ofte imod de to store byer, Aarhus og København, når de skal søge erhvervssamarbejde og praktiksteder. Men måske findes der andre muligheder derude. Vi har matchet to studerende med to virksomheder et sted i Danmark. De får ikke at vide, hvilke virksomheder det er, de skal besøge. Hvor fint er det, vi er henne? Og jeg sidder i en fucking kvart. Og så er spørgsmålet, om de kan gætte, hvor der vi har taget dem hen. Hvad har du tænkt? Og om de kunne fastes af et praktikophold i denne del af Danmark. Jeg har lyst til at komme tilbage til stedet. Jeg har mange sådan spørgsmål. Jeg tror, jeg sætter min i... Velkommen til Virksomhedsmatch. En lille pakkeliste. Varmt tøj, badetøj. Jeg håber bare ikke, jeg skal med tøj af, for jeg har ikke barberet ben til, at I kommer. Og pas. Pas også. Du tror, jeg er der. Lad os få en jakke på og komme afsted. Hej, hej. Trine. Lars. Hej. Vi skal møde Lars og Trine, som begge bor og læser i Aarhus. Trine læser international virksomhedskommunikation, og for hende er det vigtigt at finde et praktiksted, hvor hun kan udvikle sig både fagligt og personligt, og at virksomheden sørger for at pleje deres ansatte og sørger for, at vi får noget socialt sammen, så vi potentielt kan blive mere kollegaer. Lars læser til maskiningeniør med speciale i forretning, og han leder efter et sted med et ungt team. Og man har nogen at arbejde sammen med, så man ikke sidder med opgaverne alene, og også så der er noget socialt, også efter arbejdet. Nå venner, er I klar? Ja. Før de studerende skal møde deres matches, giver vi dem lige det første clue til, hvor vi befinder os. En smagsprøve på, hvad området ellers har at byde på. Velkommen her til Danmarks største destilleri. Alt kornet det er lokalt produceret. Det kommer fra to landmænd. Kølingsvandet roterer også tilbage til tørringsrummet og genbruger varmen til at udtørre kornet. Og når man drikker whisky, så vil I opdage, at der er lige så mange regler, som der er mennesker. Så drik det, som det falder jer for. Bare nyd det. Skål. Vi skal have jer ud til hver jeres virksomhed nu. Tak til Jonas. Så har I noget i lommen. Vi skal på igen. Der er en prøve på gangen eller så ham der. Og den der, ja. Når dagen er omme, skal Lars og Trine prøve at gætte på, hvor vi befinder os. Men skal ikke blive alt for let for dem. Til andet clue har vi derfor forberedt en lille afledningsmanøvre. Jeg er til det gynger lige om lidt. Okay. Nu er det til, at vi skal sejle. Ej, vi skal så meget på det færre. Ej, jeg sidder i en fucking færre. Vi er det her, det går ikke særlig hurtigt. Jeg kan ikke engang mærke, at vi bevæger os. Jeg føler lidt, at vi bevæger os. Nu skal vi hen til de virksomheder, I sådan er blevet matchet med. Trine, vi starter med dig. Jeg sætter I mig bare af. Ja, jeg skal nok guide dig. Vi har matchet Trine med Iben, der er teamleder for marketing og kommunikation på stedet. De har 30 minutter til at udforske, om de ser det samme match, som vi gør. Og Trine ved altså stadig ikke, hvor hun er. Med 7 museer og et besøgstal på 262.000 om året, er vi faktisk en markant spiller i kulturturismen her i området. Vi har også et fag, der handler om sådan miljørigtig og bæredygtig kommunikation. Vi har rigtig meget kommunikation, og der er vi netop meget opmærksomme på det her med greenwashing. Så det her med at få netop noget af det viden, som I kommer med, er jo virkelig interessant. Hej. Hej. Vi skal simpelthen tage videre. Jeg synes, det lød nice, at jeg havde mulighed for at ligesom skræddersy mit eget praktikforløb. Samt det der med, at de havde en flad struktur i deres organisation, det synes jeg også er vildt vigtigt. Goddag. Hej hej. Lars er blevet matchet med Carl Erik. Han er CEO i en produktionsvirksomhed, som udvikler maskiner til vindindustri og forsvar og driver skibsværft. De har også 30 minutter til at se, hvor deres match kan tage dem hen. Hvad er det så, der gør, at du føler dig inspireret og har lyst til at gå på arbejde her hver dag? Det her med at være i en virksomhed, hvor at man kan være med til at se noget fra de første skitser, og så til, at man rent faktisk kan gå ud og sparke til det i produktionen. Det vækker noget i mig. Det lyder også fedt. Det lyder rigtig fedt. Hvor forestiller du dig så sådan en som mig at blive ansat henne? Vi kender vindindustrien sådan rimelig godt, men hvis det her det for alvor sådan skal blive en større succes, så skal vi udvikle en lillebror til sådan en som den her, som kan passe til nogle andre industrier. Det kunne være sådan en opgave, man kunne komme ind på et team og blive en del af. Jeg er simpelthen nødt til at stoppe jer nu. Ja. Fordi vi skal have dig med videre. Det er mega træls, at vi bliver afbrudt efter så kort tid. Vi snakker i maks 5 minutter, føler jeg. Hvad synes I om det? Det var spændende. Ja, det var meget spændende. Jeg har lyst til at komme tilbage igen. Det var i hvert fald et hurtigt besøg. Og vi har også et stramt program. Ja, for nu er det nemlig blevet tid til at gætte, hvor vi egentlig befinder os. Hvordan har det været indtil videre i dag? Det har udfordrende. Spændende. Ja. Meget spændende. Det er jo virkelig interessant at være ude i virksomheden og snakke med Iben. Hun er virkelig, virkelig flink, og man kunne lige være, at hun vidste en masse, hvor hun brændte virkelig for det. Jeg har taget to små knappenåle med. Trine, vil du starte? Da vi er ude med den der whisky-mand. Man kunne jo høre på, om han var fra Jylland i hvert fald. Ja, du skal næsten have lov til at give den et skud. Jeg er jo ikke så kendt i området. Nej. Jeg skal lige sige, hvor i hvert fald lækker Ringkøbing, der ligger der. Er du helt over i Ringkøbing? Ja. Okay.
Hvad havde du tænkt? Jamen det... Jamen det finder vi ud af lige om 2 sekunder. Jeg har en knappe nogle mere, kan man sige. Så sidder en Marienkøbing. Og Lars? Nu må du ikke tage mit gæt. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg tror faktisk, vi er lidt mere lokal. Da jeg skulle sætte nålen, der synes jeg godt nok, den var langt væk fra Trines nål. Jeg havde også godt overvejet Vestjylland, men jeg synes bare, det føles så tæt på storbyen. Jeg har lavet et godt forsøg på, at vi var ude på en færge, for det tror jeg ikke. Nej. Nej, jeg tror, jeg sætter min i Skanderborg, faktisk. Du sætter din i Skanderborg? Nej. Det har vi ikke. Jeg vil sige, det er 2 rigtig, rigtig gode bud. Og jeg forstår argumentet både for Skanderborg og for Ringkøbing. Men vi er herovre omkring. Er vi? Ja, det er vi. Vi har været i Stauning i dag, og lige nu der er vi i Hvide Sande. Jeg var slet ikke i Vestjylland. Du har været ved Seaside Solutions, som ligger her i Hvide Sande. Ja, okay. Og Trine, din nål, den er spot on. Det hedder Naturkraft, og det ligger simpelthen her i Ringkøbing. Åh, det var så fedt at gætte rigtigt. Især fordi Lars ikke gættede så forkert. Det hele det gik rigtig, rigtig stærkt, og vi har siddet inde i en mørk bil i et mørk rum hele dagen. Ja, det kunne være hvor som helst. I har været lukket inde bag i bilen hele dagen. Nu skal I have lov til at nyde jeres kaffe og jeres kage, og så har vi en lille ekstra oplevelse til jer. Kom I bare ud, venner. Ja, tak. Vi skal ud og surfe. Okay. Så hop ind med jer, og så tager vi den derfra. Jeg synes, det var fedt, at det var et oplevelsessted og et museum, for det er der, jeg lidt har håbet på, at jeg kunne finde min fremtidige hylde. Jeg kan helt sikkert godt se mig selv i Vestjylland, og jeg håber snart at komme på besøg igen. Lars og Trine gik ind til eksperimentet, uden at vide, at deres match befandt sig i Ringkøbing Skjern. Her fandt de stor natur, nye oplevelser og mulighed for at få en masse ny erfaring. Du kan også komme her til Naturens Rige og se, hvor din faglighed fører dig hen.